Her har vi en firkant, som vi vil regne areal omkreds ud på. Vi har en længde og en bredde på firkanten. Arealet, det vil vi finde ved at gange længden med bredden. Hvis vi siger, at bredden den er for eksempel 3 meter lang, og længden den er 5 meter, så vil arealet på den firkant være 5 gange med 3. Og det giver udregnet 15 kvadratmeter. Sådan. Til at finde omkredsen på denne firkant, der skal vi bruge 2 gange med, og det er så længden plus bredden, og parentes omkring længden og bredden. Det vil sige 2 gange med 5 plus 3. 5 plus 3, det giver 8. Og gange med 2. 8 gange 2 giver 16 meter.